Du må gerne lige træde et skridt tilbage. Perfekt. Hvad spørger du om? Hvordan det er? Er du fresh? Ja. Vi skal også lige høre, Stefan. Hvem har lavet Trumens bedste kage her i foråret? Folk har det jo med ikke at bage. Det, folk køber udefra, men... Jeg vil også sige, at vores kageformand, Anders Nielsen, han har gået lidt i stå med at få den der kageliste opdateret. Men en kage, jeg kan huske, det er i hvert fald Lindberg, der havde noget med hjemmefra. Og jeg er ret sikker på, at det ikke var ham selv. Jeg er ret sikker, det må være hans mor, der har... Det var en drømmekage, og den var helt fantastisk. Så hvis hun ser det her, så må hun da gerne lave en ny kage til os. Fordi jeg synes, det vil være længe siden, at vi har fået noget kage. Og når Lille, han ikke rigtig får krævet eller får den opdateret listen derinde, så... Så må vi jo prøve at få det igennem her. Kan man lige fremsnakke om kagekrise? Det kan man faktisk også. Man kan godt kalde det en kagekrise, ja. Jeg ved ikke, om det... Ja, det kan man godt kalde det, ja. Synes du, sidder der varmt under Nille? Jeg synes, han i hvert fald skal tage og kigge lidt indad og se, om ikke han skal se at få gjort lidt mere ved det der formandspost, han er gang i der. Så vi kender hinanden, og ja, det må vi se, hvad der sker på banen, der... Nej, det var helt... Vi klipper bare. Det er helt i orden, vi klipper bare. Kæft, man. Det gør ikke noget. Mark. Der er god tro på tingene. Hvordan er kagesituationen i truppen? Kagesituationen? Den har jeg sgu ikke rigtig styr på lige for tiden, må jeg indrømme. Det er ikke meget, det bliver til. Vi skal have nogle sejre før, vi kan spise noget kage. Ja, fordi jeg har et citat fra Stæv, der siger, at vores kageformand, Anders Nielsen, er gået lidt i stå med kagelisten. Man kan kalde det en kagekrise. Han skal tage og kigge lidt indad og gøre noget ved den kageliste. Hvad siger du til det? Jeg tror, vi skal snakke om pointkrise i stedet for kagekrise. Sidder du lidt varmt i sædet som kageformand? Ja, det kan man godt sige, jeg gør. Det er mig, der har stået for den de sidste par år. Så jeg er garant for at give nogle bøder til folk, så vi kan få nogle kager i hus. Skal du så selv have en bøde for ikke at sørge for, at der har været kage nok på det seneste? Nej, det synes jeg ikke. Konge. Nej, så skal du... Har du nogle spørgsmål til banen, så? Nej, jeg er for fuld til det. Nå, okay.